er så nemt at skrive poesi, man selv forstår. Det har du sikkert selv også gjort, siden du var 11 år. Tingene ændrer sig dog. Jeg går fra at være en knægt, der skrev sin indre verden væk med blæk for sjov, til at være ham, der tænker på, hvad der venter i morgen, til sikkert at blive ham, der var talentet i går. Nemt i tårne, til sidst glemt med årene. Sådan går det, det hårdeste er, når man forstår det. Hvor det fra det hele, siger jeg er træt, har dræbt tiden og gabt dagen, når jeg er blevet korte. Små problemer overlever jeg at orke. Eskapisme, jeg tror jeg vinder ved at sove det. Væk, drikker, gaber en gang til, skaber ubalance, drikker, dræber en chance. Noget vi mig tror på det gode og formoder det hele ikke kommer ud på et sidespor. Det milde sagt, jeg lever ikke nu, jeg lever i perioder. Og jeg kan ikke rykke mig med egen viljes kraft. Føl mig, når tankerne fører vej, jeg sanser det hver gang. Når verden står på standby, følg med mig. Den lille hjælper når vi griber pennen, når hun skriver poesi, vi selv forstår. Alle ting omkring mig mister farve, visker tavlen ren. Øjeblikket sættes på pause, travlt ind i dagligdagen. Jeg lægger mærke til, hvordan det hele eksisterer. Havner bag en følelse, jeg skræmmes af, jeg definerer. Jeg har en trang til at forklare, hvordan det hele fungerer. Jeg har en trang til mange ting, men intet sker. Så jeg skriver poesi, jeg selv forstår og mindes om. For dagene forsvinder, inden jeg når at se den komme. Og jeg har en idé om, det hele nok skal gå. Så længe man kæmper hårdt som få, og tiden ikke går i stå. Men det er en fed løgn, det har historien lært os. Retfærdighed er en myte for dem, der tror på kaos. I mange tilfælde burde vi lægge ordene bag os. Det er rent at spille på sandheden, som om den torturerer os. Men vi plaprer løs for meget ligegyldig snak. Og ord flyder ud af munden straks. Og røven går lige fra første år, man kan forklare sig. Sætninger er til at gennemskue, før de starter. Føl mig, når tankerne fører vej. Med sanserne hver gang, når verden står på standby. Føl med mig. Et stille perspektiv på et værtsligt liv. For det er svært at give et bud på, hvad Gud må udstå. I en moderne tid, vores blid stadigvæk skabes på grund af ære. Men det må have været værre dengang med perseriet. Jeg lever i en mærkelig periode, men forstærker min person gennem kunsten og kærlighed. Og kærlighed til kunsten, mit hjerteblod. Den største løgn må være, at man kommer længst med ærlighed. Siger ikke, man skal snyde, bedrage, lyve, lave beskidte knep. Siger man ikke skal begrænse sig selv af det, der er ille set. Rimene kommer direkte fra min tankestrøm. Jeg lukker op for det meste som en lampeånd. Hvis jeg får hård at høre på, så har jeg sikkert fået Parkinson. Det forklarer os, hvorfor jeg ryster på både arm og hånd og hoved. Fordi du troede, du kunne forklare mig, hvordan det helt fungerer. Du har en trang til mange ting, men intet sker. Så nu sidder du her sammen med mig og ser, hvordan hvert øjeblik passerer. Hvert øjeblik passerer.